Hola amigos, og velkommen til den her vlog. Jeg er simpelthen taget til Fyn. Jeg skal babysitte Naja i en hel uge. Fynsland. Og der sker jo rigtig meget herude, og jo, det gør der jo. Man kan få fyns brunsviger. Man kan få brunsviger, så vi har det hele. Jeg snakker overhovedet ikke fynsk, gør jeg. Nej. En hel uge med Morten. Hvad siger du, Naja? Vi skal spille meget Minecraft. Vi skal spille Minecraft og alt muligt. Naja, hun er jo i gang med at lave en spillefilm, Far til 4. Så jeg skal bo i en hytte, og der skal jeg bo og passe på Naja. Vi skal synge, øve manuskript, spise donut. Du har dårlig ånden, har du ikke sådan en mundspray? Hvorfor skal du hele tiden sige, at jeg har en dårlig ånden? Fordi det har du. Har du en mundspray? Det er fordi, du spiser utroligt meget sundt mad. Mavesyren, den kan ikke tage det. Den skal også have noget fedt. Det er vist bare en dårlig undskyldning for at æde alle de pomfritter, du gør. I skal bare børste tænder, ikke? Så er der ikke så meget i det. Snickers har en stor gang pomfrit. Fyn er faktisk et smukt lille hø. Det går bakker, det går ned, det går op. Så kan man købe en pære og en æble ude ved vejen. Og se der. Ja, hold da op. Ej, ja. Tvangsaktion, det var så ikke lige det. Nå, det var en tvangsaktion. Det var en bus, du kunne købe. Man kan købe alt herude på vejen. Men altså, det er også noget, der kan du købe legetøj, bøger og... Ja. Det var faktisk lidt mærkeligt, var det ikke det? Vi har jo købt mad ind til en hel uge, fordi der ikke er mad og indkøb man i nærheden. Morgen, jeg er bange for at sige det, men Tulle er altså med, og du er bange for fugle. Jeg kan ikke gøre noget ved det, men den skal ud hver dag. Jeg kan godt fornemme, at jeg ikke kommer til at bestemme så meget, ja, som jeg lige troede. Jeg har jo købt risengrød og alt muligt lækkert. Nej, ja, vi skal rigtig hygge. Det skal du have du ind i huset, Jørgen, altså. Ja, nej, nu slapper du lige af med det der diva noget. Det er bedre, at du bare går en gang mere i stedet for det der. Jeg kan godt det her. Shit. Nej, hun kan altså. Du skal bare overhovedet ikke komme her. Er du så klar til, at vi skal bo i det her sommerhus en hel uge? Yep. Oh my god. Velkommen til mit crib. Velkommen til dit crib. Dit crib. Jo. Giver du lige en lækker fremvisning. Okay, så åbner jeg. Jamen, den var lige åben. Kan du ikke bare... Nej. Kan du ikke bare lige sådan... Ja, okay. Ej, så skal du ikke... Nå, velkommen til. Jeg er virkelig spændt på at se, hvad det er, vi skal bo i. Må jeg lukke døren? Vi er i gang med at lave noget mega professionelt her. Og her skal vi to ikke sove. Så det er lidt ligegyldigt værelse. Ui, spag, Naja. Oh my god, der er faktisk sauna. Så går vi derind, hvis vi kan. Og det her, det er min stue. Her er der køkken. Det er altså ikke en køkken, men... Så går vi op på... Ja, Morten. Og her har vi så anden stue. Ui, der er havudsigt. Her er der endnu et værelse, og her skal vi helt ikke sove. Bare så vi kan se, der er mega mange værelser. Det er bare så vi kan se, der er mega luksus og mega mange værelser. Køleskab. Oh my god, ej, er der køleskab? Det troede jeg bare overhovedet ikke, der bare... Næste badeværelse. Det her er sådan lidt mere pøbelbadeværelse, ikke? Men det er sådan til gæstetoilet. Ja, det er dem, der er til vores gæster. Herinde skal vi heller ikke sove. Hvorfor er der så nogen, der har sovet her? Hvem har sovet her? Det er mor og far, der har sovet. Eller har I nisser? Nej. Nå. Her skal vi sove. Det her, det er nemlig sådan, man kan skille sig også. Helt derovre. Lidt længere. Naja, hun er i gang med at optage til Far til 4. Hun skal optage her i 6 uger. Så vi kommer til at skiftes til at passe hende her i sommerhuset. Hun bliver lidt bekymret. Mor, det kan jeg godt forstå. Lille bekymret for, hvordan det skal gå. Moin, skatte. Moin, pande. Hej, mor. Vi ses. Nej, stop lige med hver dag. Moin, pind. Stop, Sarah. Okay, så gå så. Nu har vi også sagt farvel. Ja, hej. Så, nu skal vi spille Minecraft. Hvorfor? Ej, nej, den fugl, den ødelægger altså alt. Ja, hvad kan jeg? Det gør vi lige med. Kom, lille ven. Nej. Ej. Ej, Naja, den... Ej, nej, den kan da få det der galt hals. Ej, den kan jo få de her pinde i galt halsen. Vi sidder bare lige her, og Naja, hun spiller lidt Minecraft. Siger den pusser. Hvorfor siger din fugl bajer pommes? Fordi jeg har lært at sige. Sæt den tak fordi I så med. Ej, Naja, din fugl. Ej, den bed mig, Naja. Okay, så du har sådan en helt papegøjefarm der med en gris på taget. Nå, det er sådan en helt lille drivhus, du har der. Åh, der er også en panda derinde. Nu er der mange pandaer. Nu synes jeg snart, du har spillet nok. Skal vi ikke snart gå en tur eller prøve at mærke, hvordan luften er? Hvad nu? Oh my god, nej. Jeg tænker, at du har været her så mange uger. Ja. Savner du skolen? Ja. Det tror jeg, du er det eneste barn, jeg har hørt sige. Vi skal finde ud af, hvornår du skal i seng og sådan noget, og vi skal finde ud af, hvilke replikker du har til i morgens optagelser. Det er én replik, jeg har i morgen. Ej, nej. Hvad er der? Prøv lige...
Prøv lige at se, hvor mudret der er. Jeg føler allerede, jeg tror, din kolort eller et eller andet. OMG! Det her, det skal være i slow motion, okay? Hvorfor? Fordi så kommer sådan noget, ikke meget lidt pony, men sådan noget flot musik ind. Okay, ja, for himlen den er bare mega flot lige nu. Er klar? Ej nej, det ser virkelig godt ud her. Hvad skal jeg gøre? Hvorfor behøver du at gøre noget? Det ser bare virkelig godt ud. Bare gør noget! Det ligner et maleri, der er bag dig. Skal jeg lige tage et instabillede af dig? Her er det virkelig også godt. Prøv lige at stå. Nej, prøv lige at sådan lave et andet godt ansigt. Hvad laver du? Hvad skal vi have at spise? Avocado. Åh, du vil have avocado-mad? Ja, du, ja, Morten laver avocado-mad til dig. Ja, ja. Er du sikker på, at du vil have avocado-mad, Naja? Nej, nu stopper du. Jeg går i gang med at lave en avocado-mad, og det gør jeg sådan her. Wow! Naja, glæder du dig til at se det endelige resultat? Ja. Lad mig høre et højere ja. Ja. Højere! Jeg glemte at varme brødet. Men altså. Jeg ved godt, du kan ikke spise og spille Minecraft på samme tid, Naja. Hvem siger man ikke kan det? Mor, hvad klokken skal Naja op i morgen? Klokken 6:45. 6:45, ja. Damn! Oh my god. Nej, du skal lige øve dine replikker. Eller din replik. Det er fordi, at jeg har den bedste søster, man kan ønske sig. Oh my god, Naja, har du glemt det? Nej. Du har en replik, så skal du lægge armen, lille Per. Ja, jeg har den bedste drengeven. Og jeg har den bedste drengeven. Så, perfekt. Og jeg har den bedste drengeven. Og jeg har den bedste drengeven. Ja, virkelig godt, Naja. Virkelig. Godnat. Så er Naja sendt afsted på optagelse, og nu har jeg bare sommerhuset for mig selv. Morten er lækker. Klokken er nu 4, og jeg har brugt hele dagen på ingenting. Jeg har helt seriøst siddet her i 4 timer og bare siddet og stenet Minecraft-videoer på YouTube. Så blev klokken 5. Hvad er din kode? Og Naja, hun er kommet tilbage. Naja, skal du allerede spille Minecraft? Mhm. Jamen lad mig da lige høre, hvordan det er gået og sådan noget der. Det går godt. Mig og Naja, vi skal simpelthen gøre os klar nu, fordi vi skal faktisk til en fest over i en af de andre hytter. Det er bare sådan en fest. Det lyder virkelig interessant og spændende. Vi er blevet inviteret med til fest sammen med filmcrewet, og Naja er i gang med at tørre kolort af sin sko. Hvordan ser man ud, når man skal til sådan noget hyttefest? Bare lidt pænere, end du er. Okay, Naja. Vi kan desværre ikke filme til festen, fordi det er super akavet. Vi er nu kommet hjem fra Nej, vi er ikke kommet hjem fra ferie. Vi er kommet hjem fra fest, og nu laver vi løbostejsmadder. Se, hvor fin den er, man. Men prøv lige at se, hvor lige min er. Ej, min er så finere. Nej, din den har sådan... Ej, se. Min er bare sådan perfekt. Jo, så kom, er bare sådan ødelagt. Så kom du og sagde... Skål i løbostejsmad. Du nåede ikke engang at spise noget, så får du det galt hals. Øv replik. Tror du, vi er de eneste, der vågne i hele verden, Per? Tror du, vi er de vågne? Ej, nej, du skal kunne det her til i morgen. Tror du, vi er de vågneste eneste, der er vågne? Nej. Tror du, vi er de... Nu laver vi lige skuespil. Jeg kommer gående her. Tror du, vi er de eneste, der er vågne? Tror du, vi er de eneste, der er vågne i hele verden, Per? Nej. Der er i hvert fald ikke nogen, der er vågne på den her gård. Nej, heldigvis. Hele familien er blevet skøre. Ikke onkel Anders. Nej, for han er bare normalt skøre. I dag tager jeg med Naja ud på optagelser.
fordi at der sker jo ikke sådan yber meget her i sommerhuset. Jeg kan ikke rigtig tage jer med på optagelserne, fordi at det er jo sådan hemmeligt og sådan noget, hvad de filmer. Det næste klip, der kommer, der kommer vi hjem fra optagelser ind ad den dør. Og det gør vi nu. Så tilbage! Jeg er bolle og kaj. Jeg er fordi at jeg lige kommer på sæt. Vi skal have laks. Og vi skal jo så bolle og kaj. Nå, Naja. Ser det ikke bare mega fantastisk, vidunderligt dejligt ud? Hvordan smager det? Det smager godt. Smager det meget godt? Man kan jo næsten ikke lade være med at spise, er det ikke rigtigt, Naja? Man bliver bare ved, fordi det smager så godt. Meningen er også, at du skal spise det. Ej, hvor er det bare godt. Jeg har forresten brugt alt pestoen. Hvad er der, Naja? Nej! Nej, hvor meget shampoo har du lige taget i? Det går sgu da over! Jeg kan ikke finde den der stopper! Jeg ved ikke, hvor man stopper til! Nej, det går jeg ud over! Ej, nej, jeg kan ikke finde stopknappen! Jeg kan ikke finde stopknappen! Jeg kan ikke finde ud af, om den er slukket! Jeg tror, jeg har slukket den! Oh my god! Nej, nu skal du have nattøj på. Du skal sove. Jeg kan ikke finde min nattøj. Du ved aldrig, hvor du ligger noget henne. No, ja, du har været der. Hvorfor går du så den vej igen? Fordi det ved jeg ikke. Hvorfor skulle du have lagt det under sengen? Oh my god. Dit tøj ligger også bare. Oh my god. Yeah. Når jeg er heroppe, så skal du slukke, okay? Hvad er det, du vil? Bare sluk her med at slukke. Er det et trylletrik eller ja, hvad? Ja, kom nu bare. Sluk her. Okay, 3, 2, 1, nu! Ej, wow, ej, what, wow, ej, nej, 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 what? Magic, oh my god, magic! Er du klar til godnatsang? Jeg skal lige have noget space. Du skal fokusere på at sove og stikke dig ned. Der er et yndigt land. Ej, hallo. Luk øjnene og nyd det. Tell me something. Kun mig, Naja. Tell me something, girl. Are you happy in this modern... Luk øjnene. Or is there something else you're searching for? This time here. Så, godnat, Naja. Tak fordi I gad at se med den her lille hyggevlog. Hvis I kunne lide videoen, så smid den gerne et like. Husk at abonnere for flere videoer. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Vi ses i næste video. Hej hej.